Velkommen til Fotoingens YouTube-kanal, og velkommen til en præsentation af dette Kaiser Fototeknik Desktop Lightning Kit 5862. Dette belysningssæt leveres samlet i en kasse, og lad os så se, hvad selve kassen den indeholder. Og i kassen finder man så to lampehoveder, to lysstande, der går op til en højde på ca. 70 cm, to reflektorer, to lyskilder og to diffuserhætter. Og ser vi så nærmere på selve lampehovedet, finder vi et lampehoved, der er udført i kraftig slagfast plast med en keramisk E27-fatning, der tåler lyskilder på helt op til 250 effektive watt. Altså virkelig super kvalitet. Og ikke nok med det, i selve lampehovedet er det muligt at montere en paraply, og det betyder rent faktisk, at man kan montere det her hoved på et større lampestativ, da den monteres på en standard spigotmonteringsflange. Og ser vi så på de medfølgende reflektorer, er de udført i metal med et super lækkert finish, pådampet metal, meget, meget stærkt lysreflekterende. Og der er naturligvis et hul, så man kan montere en paraply, hvis man får brug for det på et senere tidspunkt. Altså super, super lækkert og gennemført. Og så er vi klar til at montere selve lyskilderne. Her ser vi selve lyskilden. Man skal ikke tage fat i spiralen og skrue den fast med den. Man skal kun understøtte selve spiralen, men holde fast om roden på selve lyskilden, når man sætter den fast. Så er lampen monteret. Lampen, der følger med, er på 25 watt og har en Kelvin-temperatur på ca. 6400 grader. Så skal vi have diffuserhætten på. Den monteres ganske enkelt hen over selve lampehovedet, og så er vi faktisk klar til at skyde. I det her sæt får man to super lamper, som egner sig specielt godt til blandt andet lyslægning af lystelte. Og lad os her prøve at se på et eksempel, hvor vi anvender to lamper. Og her så lige vores opstilling. Her har vi valgt at bruge et Kaiser Studiedum lystelt og vores to lamper. Og så har vi lige valgt at skyde tre billeder af et lille rollerrefleks modelkamera. Læg lige mærke til, hvor flot, svævende og hvor smuk blød belysning de her lamper rent faktisk giver. En vigtig ting, det er, at billederne her er taget fuldstændig uediteret ud fra vores kamera, så man må virkelig sige, at de her lamper her leverer et blændende resultat. Altså et lampesæt, som vi varmt kan anbefale til alt, hvad der hedder produktfoto og selv også andre fotoopgaver. Tak fordi du så med. Husk at følge Fotoringen på vores Facebook-profil, eller på vores blog, eller på YouTube, og husk at Fotoringen er altid kun et klik væk.